Hej venner, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Jeg har ikke lavet en rigtig YouTube-video til den her kanal i, jeg ved ikke hvor lang tid. Men nu er jeg altså stadig på ferie med alle pigerne, så derfor så tænker jeg, at der skulle komme en vlog herfra. Det er første dagen i dag, og vi har egentlig ikke rigtig lavet noget. Vi har handlet lidt ind, ligget lidt ved poolen. Vi landede klokken 14, så vi har heller ikke rigtig noget at lave så meget. Klokken er lige nu 19:21, og vi skal altså til at tage en taxi ned til byen. Og det er altså fordi, at vi skal ud og spise. Jeg har gjort mig minimalt klar. Altså sådan, jeg ved ikke engang, om den her makeup er blevet flot. Og så skal vi egentlig bare ud og få noget lækker mad. Og i morgen har jeg fødselsdag. What the fuck? Jeg bliver 23 år gammel, og jeg håber bare, det bliver en mega god dag. Ja, jeg siger gammel, fordi jeg synes, det er lidt gammelt for mig. Men jeg tænker egentlig bare at tage med så meget, som jeg kan på den her første del af mine 2 vlogs, jeg laver for den her ferie. I får lige lov til at se mit seniorværelse, men jeg advarer jer. Der er ekstremt rodet efter, jeg ved ikke engang, et par timer. Yes, det ser sådan lidt ud. Men vores udsigt er til gengæld fucking goals. Ej, vlogger du til YouTube? Ja! Yeah! Jeg tænker lige at lave et outfit of the night. Jeg har taget en basic hvid top på, en nederdel fra Bash og nogle slipklapper, fordi det bliver ikke en helt stor aften i aften. Det her det er mit outfit. Jeg har en hvid sådan lidt skjortetop på, en nederdel på og også klipklapper, fordi vi bare skal ud og spise. Og det er så hyggeligt. Det her er altså udearealet. Det er en så lækker pool. Der er sådan et lille udeområde med noget køkken og noget køleskab, og det er bare så nice. Vi har udsigt næsten ned til vandet. Ja, og det her det var hus udenfra. Nej, udefra hedder det. Og nu er der booket taxaer, så vi skal altså bare afsted. Nu er vi sgu i taxaen. Alle sammen. Hej! Malia. Hedder det ikke Malia? Er det ikke Malia? Malia. Whatever. Så er vi altså ankommet. Det ser godt nok hyggeligt ud. Nu har vi fået noget tzatziki, noget brød og noget græsk salat. Vi sidder på den hyggeligste. Okay. Ej, det er... Jeg kan godt lide. Vi kommer til at stinke flere dage. Og det er kaber. Oh my god. Hej. Godt klaret. Vi overlevede dagen. Hej venner. Jeg har lige lavet takeover. Jo, Savannah hun er lige ude at tisse. Og vi er blevet færdige med vores forret. Og hun er en 10 ud af 10, en finere pige. Chancen 1-10 før du går op og synger Lucas Graham, I'm drunk in the morning. 3, 2, 1, 4. Reverse. Jeg taber altid i dem her. 3, 2, 1, 2. Hvad er der i? Hold da op. Au, varme. Varme. Jeg har bestilt seafood linguine. Ej, se ham lige, ham her. Ej, hvor det lækkert. Se lige. Så der er noget moussaka. Det er en græsk lasagne. Så der er aubergine i, og så er det her, det er sådan noget bechamel. Yep. Og så er der sådan noget oksekød og sådan noget. Det er bare lækkert. Jeg har bestilt pasta, pesto, parmesan, kylling. Så højt blad i min hår. Okay, Svend. Det mangler så meget salt. Det gider han lige. Nu har vi spist færdig, og nu har vi tænkt os at gå en tur rundt i byen. Og se, hvad der er her. Ja, det er virkelig, altså jeg tror stadigvæk, at det er sådan noget 25-26 grader. Ingen vind, altså det er nærmest varmt at gå i sådan en her nederdel. Ja. En restaurant, det er nærmest en gågade. Sådan virkelig bare ferievibes. Noget jeg også har taget mig selv i, det er, at jeg føler, at jeg prøver at være meget perfektionistisk omkring, når jeg filmer YouTube, og jeg tager ting om, hvis jeg siger dem forkert, alle sådan nogle ting. Men det burde jeg ikke, fordi jeg streamer videoer, der siger de mest fucked up ting og på min Snapchat og sådan noget. Så nu prøver jeg bare at være ligeglad, og så bare tage dem... shit, der kommer en bil. Og tage det med, som jeg ikke kan finde ud af at sige, eller ja, whatever. Nu er vi kommet hjem igen, og vi skal bare slappe af, og jeg skal ligge lidt på TikTok. Jeg har taget alt min make-up af, som jeg også godt kan se. Og ja, så skal jeg bare lade mit sociale batteri op og få en god nat søvn. Så vi ses i morgen på min fødselsdag. Ej, det kan man næsten bevæge sig, fordi der er så meget.
kære til. Nej, ikke enig. Nå. Eller hvad? Vi gør det lige ved den. Ja, det er lige meget det der. Skal jeg læse højt? Ja. Okay. Jeg ønsker for dig, at du opnår alt det med din stream, du vil, og at det går godt. Altså, det går godt nu, men at det går endnu bedre. Yay, tak. I de 23 år, så håber jeg, at du føler glæde helt ind i maven. Og så alle dage på året. Jo, det gør jeg. Jeg ønsker, at dig og kærligheden finder hinanden. Okay. Wow. ligger vi lidt ved poolen og slapper af, og jeg har altså allerede fået lidt farve. Og det er meget for mig, fordi jeg har virkelig svært ved at få farve, åbenbart. Men det er så egentlig bare... Ej! Vi har været i poolen meget dagen og bare slappet af og sol og hygge, og jeg føler altså, at jeg har fået lidt farve. Hej! Hej. Jeg vlogger lige. Du har fået lidt farve. Ej, men det er altså bare i det her lys. Jeg er altså brunere end det her, synes jeg. Nu er vi på vej ned til børn, og det er ubeskriveligt varmt. Det er i hvert fald ubehageligt varmt. Ubehageligt varmt. Ubehageligheder. Ja. Nu er vi blevet hentet af vores chauffør. Han er dødlækker. Hvad synes du? Jeg synes, det var frygteligt. Tænkte, jeg havde det virkelig svært. Men jeg synes faktisk, jeg bare bruge til over, så jeg faktisk... Det var lidt voldsomt, men jeg synes faktisk, det var okay. Hvad synes I om vores speedboat-tur, Pierre? Det var sygt. Det var helt vildt. Ja. Er du positivt overrasket? Ja, det er faktisk. Jeg røg af. Altså, Valle, hun hoppede i vandet. Ja, jeg gjorde. Jeg snorklede. Du var god. Jeg er meget stolt af mig selv. Jeg overvinder min frygt. Hele tiden. Ja, hele tiden. Wow. Vi sidder på en restaurant nu, og vi har lige bestilt noget gyros. Der er fandme bueflower. Ej, det er så lækkert. Skal vi selv lave den Meget stærkt. Ja, så tager man bare... Se her. Ej, jeg har et langt hår. Ej, der er ude 3 stykker brød. Okay venner, vi har gjort os klar. Vi har taget TikToks, vi har taget billeder, eller lavet TikToks. Vi har taget billeder. Mit outfit ser sådan her ud. Jeg kan lige vise jer lidt bedre. Det ser sådan her ud. Min sko er fra Nelly. Det her sæt er Sofies, det er fra Gitte Tricot. Og tasken er min kusines, og den er fra Jacques Mus. Ja, vi tager billeder, og vi sidder og hygger. Jeg har helt glemt at filme til jer, men jeg har fået en carbonara, og så har jeg fået noget vin. Jeg forstår ikke, hvordan... Og jeg drikker jo ikke shot til det. Jeg drikker ikke noget andet end vin, så derfor så har jeg bare vin. Why? Ja. Det her er stedet. Ej, men burde jeg så været her i daytime? Ja, det må vi gerne her. Ja. Vi får dessert! Ej, der var det sødeste surprise for Savannah. Og hun slog hovedet ind i stolen, fordi at hun blev så Der var ild over det hele, okay? Hun slog hovedet lige ind her. Ja, er vi væk op af her? Nej, det er okay. Thank you! Men vi filmede også, da hun slog hovedet ind i stolen. Ej, det vil jeg se. Det tror jeg i hvert fald. Jeg får lov til at bestemme musik. Jeg har bestemt musikken, Pia. Jeg er så god. Jeg går op og vælger en sang nu. Nej, jeg går med dig, Sofie. Herinde, Pia. Det er det DJ. Jeg har ændret hans tastatur. Før var det vigtigt. Capines. Ja, en af de der franske gode. Jeg sætter den bare lige Q, eller skal jeg sætte den Nej, bare sæt den på nu. Ej, sorry, det må jeg ikke. Underligt. Hvis du er super, du underligt. Sæt til de yngre, underligt.
2:30 om natten, og Senior og mig, vi har fået noget vand. Lige simpelthen de første kilder. Ja, klokken er 2:30, og jeg har ualmindeligt ondt i min ben. Og jeg tænker virkelig sådan, har jeg set sådan her ud hele aftenen? Vi tager hjem, så skal Clara simpelthen prøve den her tyr her. Clara, du holder. Så nu, spænd med benene! Godmorgen. Klokken den er 12. Jeg vågnede sådan 11:36, tror jeg. Jeg har været helt død. Ej, lige når jeg kan tøj på. Det har jeg heller ikke, men jeg har bikini på. Så vi var i byen. Seriøst, I skal se mit lille ansigt. Jeg står bare på den her. Hvad? Hvorfor? Det her det er bare med curry noodles, så jeg lidt tænker lidt om taste. De er godt nok kedelige. Der er sådan næsten intet smag i. Jeg skal lige se en morgenmad Clara, hun har lavet. Se, hvor aesthetic it girl den er. Og så har jeg bare spist kajnudler. Ja, du har, men det var også sådan, at lave det. Ja. Ja. Okay. Overvej lige, at det er en onsdag, og jeg ligger i poolen. I skal huske mig. Det var rigtig koldt, det der. Nu har vi fået lidt virus. Det er ligesom det, man skal gå. Jeg har bestilt noget vand på Vold. Vi har åbenbart ikke mere vand, og det er meget farligt i den her varme, så vi har skyndt os at bestille noget. Nu har vi fået 1 milliard flasker vand. Nej. Jeg ligner en, der lige har stået op. Nej. Jo. Det her, det er et rådent køleskab. Vi er i gang med at gøre os klar, og jeg er i gang med at lægge en... Jeg kan overhovedet ikke snakke. Jeg er i gang med at lægge min makeup, og jeg ved ikke, om jeg tager det her outfit på endnu. Jeg kan lige vise det ordentligt. Ej, hvor der er så røde ting her. Vi har ingen plads. Nej. Det her med sådan en nederdel. Jeg kan ikke engang vise jer ordentligt. Vil du måske lige filme det? Ja. Svane, hun har Et sort bandeau-top og en nederdel. Ja. Og så nogle sorte stiletter. Nej, kitten heels hedder det, vil jeg tage på. Men jeg kan ikke finde ud af, om jeg sådan føler det her outfit. Det skal jeg lige finde ud af. Dit outfit er den bedste trøje i verden. Ja, som jeg har fået Clara. Men Og Sofie. you failed to disappoint me. Yeah. Nogle flot mayo, altså. Thank you. Jorts og nogle cute ballerinas. Ja, men passer de til, synes du? Ja, Okay. sagtens. Jeg har skiftet outfit til de trøjer, vi har fået af Clara og Sofie. Der står I love to make boys cry. På min. Og men har fået til disappointment med min. Now, and now Clara is coming and to show her shirt. Yes. Okay. Future Milf. Den føler jeg, jeg har set dig bruge før. Jeg har haft den på besøg flere gange. Jeg skal også til at synes, jeg har set den før. Jeg synes, jeg var viden. Ja, jeg føler mig meget afklædt. Og se, prøv lige at se dine shorts, piger. Nu er vi klar til at tage ned og spise på restauranten. Vi står et mega cute sted. Vi alle sammen har taget et mega billede af. Vi er ankommet til restauranten, og vi har taget det helt forkerte outfit på. Nu kigger I. Så flot. Og lige ned til vandet. Det er en fail for mig. Jeg skal have en ossobuco. I kigger den her udsigt. Det var rigtig godt. De børn barnligt af mig. Jeg forstår ikke, hvorfor I griner af det. Jeg kan mærke det. Nu er det blevet mørkt, og vi har fået vores mad endelig efter 8 timer. Ossobuco. Ej, det ser fucking lækkert ud, Pia. Nej, hvor ser det? Det ser lækkert ud i munden lige nu. Nej, det ser så lækkert ud. Jeg får min nu. Nej, hvor er min ossobuco? Ej, det er sindssygt, det her. Nu er vi kommet hjem igen, og nu skal vi bare ned og se noget film i stuen.
Nå, jeg har åbenbart haft mistet mit kamera i dag, men det har jeg ikke. Det var fordi, der var rodet på mit værelse, så jeg fandt den nede i bunden af min kuffert. Skyd mig. Nu skal vi ind til Heraklion og shoppe, og jeg glæder mig mega meget. Jeg skal have en ny bikini og en skraber, fordi at jeg har glemt en skraber. Vi har fundet en taxamand, og det er faktisk ham, vi har brugt mange af de andre dage, fordi at, det er meget svært at få taxaer her på Kreta. Eller sådan lige i vores område, fordi vi bor lidt ødet. Vi er kommet ind til selve Heraklion, og det er mega cute. Og vi har fundet en lille isbutik, fordi mange af pigerne har lyst til is. Jeg har bestilt hvad? En biskop og en bueno. Lækkert. Og jeg har bestilt en Bounty og en stracciatella. Mathilde holder den lige for mig. Det er det nej, det er bueno. Bounty. Ja, det er stracciatella. Der er ikke så meget chokolade i den her stracciatella. Det synes jeg er lidt ærgerligt. Vi er taget ind i Bershka. Vi er lige i Stradivarius, og vi prøver at kigge efter nogle cute ting. Jeg har været inde og prøve en masse, men jeg er simpelthen i chok over, hvordan noget af det sidder på mig, så jeg faktisk mistet humøret til at shoppe. Det er lidt irriterende. Nu har vi shoppet lidt, og vi har sat os på en restaurant. Og jeg er faktisk den eneste, der har fået noget af min mad, og nu skal jeg se, hvad det er. Det ser så lækkert ud. Det er en bruschetta, og jeg er meget overrasket over, at den er så lækker. Den er stor. Ja, det er den. Ups. Så har jeg også bestilt shrimps, og det plejer jeg ikke at spise, men det lyder mega... På en flue. Så hvad har du shoppet, så den på haul? Ja, jeg laver haul, når vi kommer hjem. Det bliver rigtig, rigtig, rigtig godt. Det var en pizza. Jeg sagde jo til ham, sorry, your manager is shit. Vi har lige været inde at spise på en restaurant, der hedder Central Park i Heraklion. Det er forfærdeligt. Det var aldrig til. Okay, Filippa, du fortæller historien. Jo. Jeg sidder og spiser min gyros. Fucking lækkert egentlig. Så lige pludselig så finder jeg sådan et her stykke plastik. Og det var stenhårdt. Det var stenhårdt. Så er sådan der, okay, det er fucking klart. Det var sådan, ej, vi siger, det var en pil for brødet. Men så vi siger det til tjeneren. Jeg får pigerne til det, fordi jeg er lidt bange for at snakke. Så nej, det kunne ikke lade sig gøre, fordi det er ikke mig, der siger det personligt. Med det samme. Jeg skulle have sagt det med det samme, men det var ikke mig. Det er som, at vi fik det efter en meget lang diskussion med den mest. Så lækkert. Altså, kæmpe. Hvad var det, du sagde til ham? Jeg sagde til tjeneren, da vi havde betalt, så sagde jeg, I'm so sorry. Your manager is shit. Vi er på vej hjem, og så skal vi bare hjem og gøre os klar. Nej, oh my god. Vi skal hjem nu, og så skal vi gøre os klar, og så skal vi drikke og bare hygge os mega meget, og så skal vi bare blive senere. Beach Club. Vi skal på Beach Club, og jeg glæder mig. Så det gør jeg virkelig også. Ej. Jeg glæder mig. Okay, det er faktisk meget fint. Ja, de er virkelig flotte. Men de kommer til at gå Og 100%, de kommer til at gå mega ondt. Kaskelotte-bukser eller et eller andet. Det tror jeg, det hedder. Jeg er sikkert Den her. de er meget flotte. Det her, det er Seniors og mit outfit. Der er rigtig mange sko her. Jamen, det er svært for over. Ja, jeg har taget de sko på, som jeg har købt tidligere. De er meget høje, men ja. Så har vi lidt samme stil kjole på. Ej, vi er angels and devils. Ja! Så Disney Channel-agtigt, det der. Velkommen til klubben, eller ikke klub, Beach Club. Jeg ved ikke, hvad det er. Et eller andet. Er det mega griner?